Hej Jesper. Hej Simon. Goddag. Jeg ringer lige for at samle lidt op på AC Corner og hvad der skete i nat i løbet af nattens sejladser i Prada Christmas Cup. Det ved jeg jo, du har ligget vågen hele natten og fulgt med i. Lige knap hele natten, men jeg må indrømme, at i hvert fald det som vi kom til at se i dag, det var vanvittigt godt, altså. Og der er sikkert en del, der har set det derude, men jeg vil sige, det er jo decideret match race på den fede måde. Altså man kan sige, det er jo kombinationen af, at du har store både, som jo er imponerende, samtidig med, at du har den der fast action, som du har for små både. Og det betyder, at det er jo match race, er faktisk alle de gode elementer af match race. Jeg skal sige noget, der er udfordringen, i stedet for at vi bare sejler tur, match race tur, det er nok prisen på båden, men ellers så er det virkelig, virkelig god match race, det må jeg sige. Fedt. Det glæder jeg mig til at høre om. Der er jo nogle resultater allerede fra nu er der jo så kørt to gange af stablen, ikke? Så der er blevet lavet 8 race i alt. Jamen altså, jeg lavede bare lige sådan en hurtig lille overblik her over, hvordan det er gået, og dagens resultater, håber jeg har fået skrevet det rigtigt op med American Magic og Prada. De havde faktisk 2 matcher mod hinanden i dag, og det blev 1 til hver. Og Team New Zealand, de sejlede mod Ineos, og de havde også 2 matcher, men det var så Team New Zealand, der hapsede dem begge 2. Jeg vil også sige, at faktisk så viste Team New Zealand lidt flere svagheder i dag, end de egentlig har gjort tidligere. Om det så er sådan noget, at de prøver at sandbagge lidt, det tror jeg faktisk ikke. Altså, jeg tror faktisk, at det tror jeg ikke, man har lyst til. Jeg tror, det er svært for en sportsmand at bare smide håndklædet i ringen og sige, jeg viser ikke mine stærkeste kort. Det tror jeg er rigtig svært, faktisk. Spændende. Ja. Men altså, jeg tænkte, vi kan jo lige hurtigt se, altså stillingen er jo, at American Magic fører, fordi de har jo slået Team New Zealand. Det gjorde de i går. Derudover så er de jo stort set even, ikke? Og så har vi jo så i morgen, der bliver det helt store spændende, fordi at der får vi afgjort, hvem der skal videre og sejle mod, jeg går ud fra, at de bliver seedet. Det er faktisk ikke helt afklaret, som vi kan se det, hvem der er A, B, C og D. Men jeg går ud fra, at A må enten vælge deres modstandere, og så vælge at få de nummer 4. Det ved jeg ikke. Det må sikkert nogen, der kan fortælle os i den tråd, der måske kommer til at knytte sig til den her lille video. Men hvis nogen, der ved det, så byd ind. Hvem skal sejle mod hinanden i morgen? Helt sikkert nummer 1 er jo sikkert A, og nummer sidst er D. Så er der så semifinaler efterfølgende. Eller D, og så finaler efterfølgende. Og det er forkert i går, at det, i virkeligheden så er det i går og i dag og i morgen, det er sådan nogle indledende race, og så er der finaler i weekenden, ikke? Undskyld, det er meget til fejl. Jeg er fuldstændig ret, ja. Ja, lige præcis. Så er det selvfølgelig, så læser jeg i morgen også, og så bliver det så afgjort, hvem der tager se mere mod hinanden. Cool. Det er spændende. Ja. Jamen altså, jeg kan gerne lige hurtigt vise dig nogle billeder her, fordi at det var faktisk super fed sejlads. Altså, vi så pre-starter, der lignede virkelig match race. I første sejlads, der American Magic og Prada, de var de var tidligt på den, fik en straf. Så fik de faktisk udlignet deres straf, og det var den mest sindssygt, nu skal jeg se, jeg ikke blander sejladserne sammen. Det gør jeg måske nok, men i anden vending mellem American Magic og Prada, fordi Prada skulle bag om American Magic, og der lavede American Magic simpelthen den største fejl, jeg overhovedet har set dem lave. De har haft rigtig fin boathandling, men prøv at læse det billede der. Altså, det er faktisk en båd, der er ved at styre det, og det er jo det der med, at når båden kommer ud fra deres foil, så det punkt, de balancerer på, det kommer meget, meget tættere på centerlinjen, og så mister de virkelig, virkelig meget stabilitet. Hvorimod, hvis de er oppe og kører på foil, så er det punkt, som de stabiliserer på, det er meget, meget langt ude til siden, og så deres stabilitet lige så stor som en bred katamaran, ikke? Så det er 2 vidt forskellige måder at sejle båden på. Og den har jo alt for meget sejl på, kan man sige, når den bare er på normalt skrov, når den ikke er oppe på sit foil. Og rent faktisk så tabte American Magic 500-600 meter på den fejl. De var faktisk foran, så skulle, fordi Prada skulle vente, ikke? Og haps, så tog Prada lige føringen tilbage. Og så var de faktisk okay tætte ved toppen. Prada kommer tættere på, American Magic kommer tættere på første lenser. Er rigtig tæt på. Så får de et split ved første gate, og det kommer faktisk til at afgøre sig sådan ret meget. For så kommer Prada lidt foran, og så begynder de stille og roligt at sejle væk på nogle gode skift. Det ser ud til generelt, at Prada har en måske en lille kant på kryds, men ellers så er det American Magic, der er altså bare hurtigt ned ad bakke. Det må man sige.
Fedt. Jamen, så var der Team New Zealand mod UK, eller Ineos, eller hvad vi nu kalder dem. Jamen, altså, det blev også en meget, meget tæt affære. Der var lidt problemer med timing i pre-starten, og det endte så med, at Team New Zealand endte en lille smule for tæt over mod. Jeg tror gerne, de ville starte på bagbord, for der var enormt meget læg fordel, men de blev jagtet af Ineos, og da de blev jagtet der faldt de faktisk lidt af føjelsene. Og de fik... de nåede at komme op igen. Man kunne godt se, at der var nogle problemer for Team New Zealand der. Det var ret sjovt at se lige den der videosekvens. Jeg tror, vi har ikke vist den her. Jeg tror faktisk ikke rigtig, vi må. Det er sådan lidt svært, hvad man har rettigheder her. Det er ikke sådan helt klart. Men anyway, den tæt nærmest dial down, det vil sige, hvor man jagter hinanden, så ligesom ned ad bakke, ikke? Bådene. Og når man sejler 40 knop mod hinanden, altså prøv at vi snakke 80 knop mod hinanden, og det er ikke bullshit. Altså de sejler over 40 knop mod hinanden, ikke? Det er altså næsten 150 km i timen, ikke? Det er helt science fiction, så det er klart, de jagter nok ikke hinanden så tæt, som man som tilskuer tænker, I kan bare sejle tættere, men det kan de ikke, det er voldsomt. Altså hvis de både støder sammen, vi snakker jo dødsfald, altså det er helt deroppe, ikke? Og det er jo selvfølgelig spændende og fantastisk, men også ret skræmmende. Anyway, Team New Zealand, de fik ligesom vist, at de har styr på det, og lige på nær, de faktisk havde nogle problematiske manøvrer. De havde det lidt pre-start, og de havde faktisk også lige før en gate-running, hvor de sådan mister grebet med roret, og haps, så ryger de altså ud og kommer ud af balance. Så de er slet ikke uslåelige. Og man må sige for Ainsley's side, at de havde altså en kraftig forbedring fra i går, for i går tabte de med 5 minutter. Og i dag tabte de som 31 mod dem, der nok er det stærkeste hold indtil videre, Team New Zealand. Så det er jo en gigantisk forbedring. De er jo helt klart mega glade for. Der fik jeg lige talt dig ned, Simon. Er du stadig i live, eller hvad? Ja, jeg er stadig i live. Jeg sidder lige og dyrker dine flotte billeder her. Jeg tror, vi måske kan klippe nogle YouTube-sekvenser ind, men altså, som du selv siger, så kan vi ikke lige stjæle det, før vi har fået lov. Nej, det er sådan lidt svært med rettigheder her, ikke? Fordi det er ikke rigtig klart, om man måler af. Anyway, noget jeg lige bemærkede, det var, at Glenn Ashby, han sidder, der ikke godt billedet viser det, men han sidder der med sådan en håndtag i hånden. Udenbart kan man sige, at han bare holder fast, men man skal lægge mærke til, at der går faktisk et lille kabel for det håndtag der. Og der blev også spekuleret lidt blandt kommentatorerne, altså live-kommentatorerne, om hvorvidt han lavede noget, og jeg vil sige, det er jo faktisk ikke i tvivl om, han gjorde, men vi ved ikke, hvad det er. Og det er jo lidt spændende. Sådan nogle af de der små konspirationsteorier. Glenn Ashby er jo en fænomenal og verdensklasse katamaran-sejler. Jeg kender jo hele det der high performance foilene ud og ind, var jo en meget, meget dominerende i A-katten en lang periode. Så ham vil man gerne have med ved hånden, det er der ingen tvivl om. Fedt. Ja, helt sikkert. Jamen altså virkelig, virkelig god sejlads. Jeg løber bare lige hurtigt igennem her en meget, meget tæt situation. Det var så den her sejlads, hvor Prada var tidligt i den anden. Men det var det så i race 7. Og altså prøv lige at lægge mærke til de tal, der står på skærmen der. Lige nu der er Team New Zealand, American Magic og Prada, de på vej ud mod den der boundary zone der, og den er jo ligesom en forhindring. Og som det jo er, jeg er ikke helt sikker på 100% hvordan regeldefinitionerne er ved det her kop her, men som regel er det jo sådan, at du kan ikke bede om plads til at bomme ved en forhindring, du beder om plads til at stavvinde, men altså de har ikke plads til at bomme der, American Magic, og de får sådan en straf, men altså de nærmer sig hinanden, altså de sejler 45 knop, altså for 10 år siden eller 5 år siden, der har de sagt, ja, den er god med jer, det lyder godt på marketing, I sejler 45 knop, det gør de, og hvis I ser det billede her, de ligger begge to både sejler over 40 knop på det tidspunkt der, med den der separation. Det er vanvid. Det er simpelthen vanvid. Fantastisk sejlads. Prada er nødt til at gå af vejen. De har allerede en straf på det tidspunkt, fordi de havde for tidlig entry. Så sker der det, at de bommer, selvom de kan ret til det. De får sådan en straf. Men i det Prada ligesom vil vise, at okay, nu går vi af vejen, så kommer de faktisk til at dreje en lille smule for hårdt. Og det betyder, at de falder af føjelsene, og det gør, at American Magic Shock også bommer, men kommer op under, man får der et overlap, og luffer simpelthen Prada helt i stå, og så kan de så starte lige foran. Og den føring, den lader de ikke gå fra sig.
de sejler simpelthen, det er ren match race, slår på hinanden, og man kan høre, at dialogen mellem Dean Barker og Terry Hutchinson, det er at dække dem tæt. Det synes jeg, det er ret skiftende vind. Det er selvfølgelig svært at se, når vi sidder for distancen, og om vinklerne er jo noget svært noget at forstå, når man sejler så hurtigt, fordi at farten betyder så meget. Ikke? Men det synes jeg, at de bruger rigtig meget energi på at dække sine modstandere. Altså simpelthen matcher dem fuldstændig. Jeg tog lige sådan en lille screenshot her, hvor man kan se, hvad der sker. Jeg mener, det andet eller tredje opkryds, jeg kan ikke helt huske det. Men der sker i hvert fald det, at på opkrydsene, der er Prate stærke. Og de tal, som der står her, det vil sige, at man skal især lægge mærke til VMG'en, for det er jo den, der kombinerer vinkel med hastighed. At der kan man se, at Prate ligger lige en lille smule højere end American Magic. Og det var sigende. Altså, de var simpelthen hurtige på krydset. Til gengæld så var American Magic stærke på læns, og trak stille og roligt fra. En ting, der var ret fedt, det var sådan en foregående salat, jeg ved ikke, om jeg har det med her. Jeg hopper lige lidt rundt. Nej, jeg tror desværre ikke, jeg har det med. Men noget, der var ret fedt at se, det var, at Prate, de lavede en... jeg hopper lige lidt rundt, det med undskyld. Jeg synes, jeg skrev det op. Men Prate lavede en manøvre, de kalder for JK. Jeg ved ikke, om det er refererer til John Kostecki, eller der er nogle andre, der har fået, der ligesom har æren af at bære det navn. Men det var en manøvre, hvor da de kom ned til gaten, der smækkede de begge foils i vandet, og snorede simpelthen rundt om mærket, det vil sige, lavede en skær op, direkte ind i en vending, og var fuldt foilende, teglede 6-28 knop efter 5 sekunder eller sådan noget. Virkelig flot manøvre. Det gjorde, at selvom de rundede samme gate som American Magic, så havde de fri luft stort set med samme rundt den manøvre der. Og det betød, at de havde ikke noget tab af bemærkelsesværdig grad, det vil jeg sige. Så det var rigtig flot boathandling fra Prate. Så har jeg sgu lige et par billeder mere her, og jamen altså, det er jo så race 8, ikke? Det er den sidste, og i den her sejlads, der lykkedes det, man kan sige, jeg ved ikke om det er, man kan sige, det var Ben Ainsleys skyld. Han sejlede flot i pre-starten. Team New Zealand, de faldt simpelthen af foilsene 25 sekunder før start, og selvom de faktisk var even, det vil sige de 40 sekunder før til at kunne lave en even start, så prøv lige at se, hvad der skete. Det her billede viser lige præcis, hvad der skete. De sejlede simpelthen 300-400 meter ud af startlinjen, og Ainsley og hans kompaner, de var langt foran. Og havde det været even, altså i ens både, så havde det været racet. Og det viser jo, hvor meget det betyder, dels at være på foilsene, men også hvor meget pre-starten det betyder. Så det kommer til at blive super god match race, det vi kommer til at se. Det er helt sikkert. Men ja, så skete der selvfølgelig det, man kunne regne med. Team New Zealand, ser vi på næste billede her. Her er det første gate-rolling, der er de allerede med. Og lige præcis på det her billede, der er det englænderne, der kommer ud på bagbordhalse. Hvad siger jeg til den der? Begge både sejler 40 knop. Man skal lige have styr på, at man kan gå klar bagom eller ej. Og det kan de så. De går så bagom Team New Zealand og runder modsat mærker, og derfra så går det bare ned ad bakke. Så klarer sig til Team New Zealand. Men som sagt, kun 1,5 minuts nederlag i stedet for at være 5 minutter efter. Ikke? Så det var lige hurtigt gennemgående sejladserne, Simon. Jamen det synes jeg er helt vildt spændende, altså, og man kan jo sige på mange måder, så må det jo være det er jo nogle træningsræs det her, det er jo noget, hvor de skal ligesom prøve at lære at få bådene til at sejle på den måde, de gerne vil, så de lærer vel også lidt af hinanden, den der manøvre der, den der JK, hvad var det du kaldte den? Ja, JK, jeg synes jeg skrev lidt om på et tidspunkt, men det har jeg så lige fået smidt væk. Ja, men det er jo et godt tegn, altså man kan sige, der er ingen tvivl om, at det drejer sig om at være på de foils der, fordi at når bådene er ude på foilset, så kan de nærmest ikke sejle. Altså, de mister så meget stabilitet, de kan slet ikke trimme hjem, og når de kan trimme hjem, så kan de ikke accelerere, og så det er ultimativt dårlige cirkel. Man kan sige, en ting er, når vi ligger med en båd derude, og er gået det stå, så ryger vores apparent wind. Jeg kan love jer, apparent wind, det ryger på den båd, men også stabilitet. Og uden stabilitet kan du jo ikke ligesom trimme din sejl hjem. Så det er sådan en dobbelt ond cirkel, så der kommer til, jeg tror, det bliver en kamp om, eller man kan sige, det bliver en træning i at kunne være en balletdanser, hvor man hopper rundt, og hele tiden er på sine foils, presser sine modstandere til at falde af foilsene, men selv bliver på dem. Det bliver noget med at finde ud af, hvor tæt kan man dreje, hvor kraftige manøvrer kan man lave, for at tvinge den anden til at måske lave en endnu kraftigere manøvre, så vedkommende falder af foilsen, og fordi at fartforskellen er øjeblikkeligt 10 knop. Man kunne se ud af den manøvre mellem Prate og American Magic, hvor at Prate har retten til vejen, de giver de andre en straf, men fordi de er faldet af foilsene, så er de nede på 16 knop. American Magic i samme øjeblik sejler 25 knop, og så kommer altså rimelig hurtigt op og laver et overlap, når der er 9 knops fartforskel. Så det bliver et helt essentielt punkt i infight.
Spændende. Jeg glæder mig til at holde øje med, hvad det næste race springer her. Ja, det er jo allerede igen i morgen, så der er jo, det er jo koncentreret guf. Jeg tog lige også der var lige på billeder, der var interessante. Hvis man er sådan en rigtig tekniknørd, det kan vi også se på tråden, navnet er begyndt virkelig at grave ned i det. Jeg vil faktisk gerne nævne på navnet, for der er nogle fede observationer, men jeg har glemt det lige nu her. Anyway, det som man kan se på det her billede, det er, at det er simpelthen en... Det er erstatning for en bom. Det er det system, som Team New Zealand bruger til at overføre trykket fra storskødet. Og man kan se, at der er nogle hydrauliske stempler, og det er spændende sager, det vil jeg sige, hvis man er tekniker, altså det er rigtig spændende sager. Man kan jo sige, at historien på land er, at Team New Zealand efter sigende er dem, der er bedst til ligesom at mode deres sejl, det vil sige at kunne både hive power ud af det, men også reducere, hvor meget power det laver. Og det hænger lidt sammen med det næste billede. Og det kan man selvfølgelig ikke se, fordi det jo er stillbilledet, men hvis man kigger godt efter på videoen, så kan man se, hvor meget lag undervand det står og hænger. Det er simpelthen så løst. Og når et undervand er løst, og især med en båd, som har 90 grader sandingshorn, så laver masten, der hedder mast sag, altså så falder den til siden. Og det er noget, der giver rigtig meget power i storsejlet. Hvis du holder fast i top og i bund med at lade midten af masten falde til siden, så giver det power i storen. Og det er jo historien, som sagt, på land, at det er der, hvor Team New Zealand, de har en kant, de er bedre til at power op. Det giver dem også mulighed for at kunne hive mere power ud af riggen, men også at komme af med den, når der er mere vind. Så det er noget, de gør meget aktivt. Og sammen med det, nu går lige tilbage, det billede her, hvor vi ser, at de har nogle virkelig avancerede systemer for enden af bomben, så er de er ret langt i udviklingen af deres udstyr. Jeg tror, at Ben Ainsley og besætningen, de kommer til at arbejde 25 timer i døgnet fra nu af, frem til de afgørende sejladser. Klart. Jamen altså, lige i forhold til det med gearet der, så er det Per Draglund fra sidste video, eller fra snakken i går der, inde på, den lægger sig nedenunder. Ja, nu prøver jeg lige, om jeg kan stoppe presenting her. Ja. Altså bare os to, det var det. Jamen Per, han nævner flere forskellige ting, blandt andet, at der er 2 af bådene, ikke, som der har en bom, som du også talesætter, Jesper, ikke? Jo. Og at der er nogle generelle forskelle der på båden, ikke? Så er der Per Bottrup, en af superfansene, som ligesom nævner, at det er USA, der har det mest stabile manøvre, og tæt på at være 100% flyvende. Det er også nogle af de tal, vi kan huske fra sidste America's Cup, ikke? Hvor mange procent... Det er godt, at Per nu at sige det, inden at de så i dag lavede den største bomber, der alle hold nogensinde. Okay, det var selvfølgelig Ainsley og besætningen i går, da de nærmest lå og væltede derude, ikke? Og måtte opgive sig læsen. Men i dag var det faktisk American Magic, der havde den mest forfærdelige vending. Jeg synes, de havde problemer med at få deres foilarm op i luften. Og det kan jo ske. Ja, der er åbenbart noget af det der hydraulik, som nogle gange går ned, eller hvad det er, om det er el eller computer, eller hvad det er, der går galt, ikke? Jo, der er jo masser af elementer af software. Var det Ben Ainsley på pressemødet i går, havde jeg siddet og efterspurgt noget software, og så var der senere kommet en pressemeddelelse ud fra Team New Zealand, der sagde, at alle har det samme software, og så videre, så jeg har kørt på alle dele af det diplomatiske og stressmæssige system. Ja. Og så er der Felix, der skriver, og sender et billede ind i tråden nedenfor der også, ikke? At New Zealand og Ben Ainsleys winglet er meget anderledes, ikke? Og winglet lige præcis, det vil sige, den yderste spids af foilsen, og man kan sige hele det der foilsområde, det kan også være, hvis du kan egentlig være sjovt lige at tage nogle screenshots af dem, for de er ret forskellige. Nogle har sådan nogle, skal vi kalde det mågeformede, sådan trekantformede foils, så Team New Zealand har fuldstændig flade, som jo nok i teorien giver det bedste løft, men som måske er mere følsomme, og hvis de går op gennem overfladen, så har du intet løft, jo, ikke? Hvorimod hvis de er lidt mere, hvis de er sådan her, så har de jo noget løft i det, du bryder overfladen, så bliver du ikke sendt lodret op. Der er nogen, der ved meget mere om end mig, og hvis nogen, der ved noget om folk, så må de rigtig gerne ligesom byde ind i tråden også. Men det er i hvert fald sådan, at jeg lige forstår systemerne, at dem, der er fuldstændig vandret, de er super gode, men også meget kritiske, når man bruger dem. Super fedt. Jamen, skal vi ikke snakkes videre igen i morgen, Jesper? Det synes jeg. Det er da, og det er hyggeligt, at folk de byder ind med små kommentarer. Så giv den gas derude. Cool. Jamen, så ønsker jeg dig en god dag, Jesper. Lige måde. Vi tales ved. Det gør vi. Hej. Hej.